Stereo Rewind trøjerne i hvid og grå er kommet på lager, og de er også kommet i to nye farver, og man kan bestille en citat trøje og en citat musemod. Også tjek det hele link i beskrivelsen. Love you long time. Boys, jeg sværger, sidste gang i Need for Speed, det var en skuffelse. Fy for satan, folk de var sådan helt... Fy for satan, en skuffelse, sagde de til mig. Johnny boy, jeg havde banket, jeg ved ikke hvor meget rap afsted. Altså, fy for satan, eller det var faktisk lige nok det, jeg ikke havde gjort. Jeg havde skrabet en masse rap sammen, men jeg fik ikke banket det, som man siger. Jeg fik ikke smidt det i banken og sikret mig det. Så jeg havde sådan 150.000 rap eller sådan et eller andet, helt vanvittigt. Jeg havde i hvert fald meget rap. Og så fangede politiet mig, og så vidste jeg det hele over nogle penge, og alt var bare lort. Så fik jeg lige en hurtig depression, den røg jeg lige ind og ud af, og nu er jeg klar igen med noget Need for Speed content. Og den her nat, der håber jeg virkelig, at det bliver anderledes, fordi jeg kan næsten ikke bære, at jeg skal nå heat level 5 og have, jeg ved ikke hvor meget rap, og så blive fanget af panserne endnu en gang, men det... Jeg har virkelig svært ved at slippe fra dem, når først jeg begynder at sende chopper. Get the chopper! Og alt sådan noget efter mig. Au, ret i billig gameplay. Nå, det her jeg skal dreje. Okay, got it. Sådan der, så fik vi lige drejet. Håndbremsevending. Got to love it. Så, we are back at it again, and the Need for Speed world. Well, yeah. Okay, hej. Der er hegn. Helt sikkert. Hegn med på vejen. Mixtape dropper 2020. I ved, hvordan det er. Har vi egentlig nitro? Okay, vi skal ikke bruge nitros lige herop til et sving. Det er, you're gonna have a bad time. Der er en strømmer heroppe, kan jeg se på kortet. Yeah boy, what's up with it, Mr. Police Officer? Nitros! Bob, lige ude på græsplænen. Ja tak. Hvis der er noget, jeg elsker, så er det bare at bruge nitros, og så bare slå noget græsplæne. Det elsker de, men favoritbeskæftigelse i det her game. Without the slightest of the doubts. Ja. Så hvad siger vi her? Vi skal ned ind i sådan et hård og nålekroge swing her. Det ligner lidt en dealer med mod her på. Eller en fiskekrog for den sags skyld. Det er et meget, meget skarp swing. Se, når man kigger på swingen, så ligner det sådan en fiskekrog. Er ikke rigtigt? Eller en boomerang, der er blevet presset sammen. Eller en lort, der har lagt sig i kuppen og sådan lige har snoet. Ej, det er også noget. Jeg ved ikke, det ligner noget i hvert fald. Her kommer der swing mere. Vi er halvvejs done med det her løb. Vi ligger til en easy førsteplads, og så har vi altså startet natten ud med easy peasy 18.000 rep, hvis vi gennemfører det her løb. Og det er en start. Så skal vi bare have vores heat op. Vi skal have multiplyet lidt. Og ja, så skal vi altså bare køre derud af. Og håber på, at vi ikke bliver fanget ligesom sidste gang. Jeg ved ikke, hvor mange Need for Speed videoer jeg har lavet, hvor jeg er helt op og kører, fuldstændig hype, elsker spillet. Og så slutter vi af med, at jeg bliver fanget af politiet. Jeg tror, jeg har i hvert fald 6 videoer med Need for Speed, der slutter af med, at jeg bliver fanget af politiet, fordi jeg bare ikke fatter noget. Tak, fordi jeg lige måtte bruge dig som bande. Banderelateret. 400 meter foran andenpladsen. Gods to love it. De her sving her til gengæld. Not so much love. De er satme rendende skarp. Alt for skarp. 500 meter foran andenpladsen. Prøv at se, som vi opbygger et vanvittigt forspring. Er der egentlig nogen af jer, der spiller det her spil meget online? Er der noget sjov online? Kan man sådan complete sådan nogle... Altså, er der mange, der kører online races mod andre? Eller får man overhovedet noget ud af det? Altså, jeg ved det ikke. Jeg har slet ikke eksperimenteret med det der rigtigt. Jeg ved, man sådan kan invitere andre med til at køre races, men det er ikke noget, jeg har gjort så meget, for der er nærmest aldrig nogen, der siger ja til det. Men kan man køre sådan et race online, hvor det kun er mod andre, når man kommer helt op i rep 50, eller hvordan foregår det? Er der overhovedet noget online at komme efter rigtigt, eller... Jeg ved det ikke. Jeg hører bare jer, fordi jeg ved, at der er nogen af jer, som er rep level 50 og har nærmest gennemført alt, der er gennemført, så... Au! Og by the way, så kører vi stadigvæk i min Nissan Nismo, mener jeg, den hedder, som er den bil, man får for at hoppe igennem alle billboards i gamet. Den er jeg meget stolt af. Og vi skal sådan set bare have låst nogle bedre dele op til den. Jeg kan ikke rigtig tune den mere. Den er kun 340-50 stykker eller sådan noget i rating, hvilket er ikke ret meget. Men det er simpelthen fordi, jeg mangler dele at tune den med, og dem får jeg blandt andet ved at få højere rep her om natten. Så det er det, jeg spiller for. Udelukkende lidt i PT, det er bare at banke mit rep op. Og det går også meget godt. Vi er 1 km foran andenpladsen, og nu completede vi vores første race. Vi er helt level 2 nu. Så nice and easy. Det gode ved ikke at spille online, det er, at vi lige kan gøre sådan der. Så er gamet pauset. Så kan vi se, hvor vi skal køre hen næste gang. Og vi kører bare direkte herhen. Og får gang i noget mere rep. Det var godt nok hurtigt, jeg blev helt level 2. Næsten 3. Jeg har ikke rigtig set politiet. De har åbenbart set mig, og har været sådan lidt, vi vil fange ham her, det er den. Men jeg har bare været over alle bjerge. Jeg har nærmest ikke opdaget, at politiet har været efter mig. Fordi jeg har ikke kørt ind i mig, eller fulgt efter mig. Jeg har bare brændt dem af. De har ædt mit støv. Men alligevel er jeg næsten helt level 3. Det er egentlig fantastisk. I forhold til, at jeg nærmest ikke har set dem. Jeg så, de lige holdt, og så kørte jeg fra dem, og det var det. Okay. Race number 2. Så lad os prøve at se. Allerede nu kan vi se rippet op i toppen. Jeg er 34. Og
Jeg har 28.000 til næste level, som er 35. Men vi skal helt sikkert have noget mere rep, og så skal vi have multiplieren op, som vi jo får ved at få højere heat level. Panzeren, de skal virkelig være sur på os. Jeg er faktisk ikke super interesseret i heat 5. Hvis jeg selv kunne bestemme, om det sådan var et loft, så gad jeg faktisk godt, den bare stoppede på heat 4. Så vi fik en gange 4 multiplier. Fordi jeg er ikke så god til de der helikopter, der kommer på heat level 5. De er fandme irriterende. Og så kommer der også de der panservogne, der kører ind i en. Men dem kan jeg godt håndtere. Men helikopterne, dem synes jeg godt nok er træls. Dem vil jeg godt nok gerne slippe for. Dem vil jeg rigtig gerne slippe for. Men lad os prøve at få banket noget... Noget godt rip af, altså. Vi kan i hvert fald starte med bare at vinde en masse races, og så se, hvor det fører hen. Spørgsmålet er, om vi bliver helt level 3 efter det race her, eller om vi bare holder den på 2. Lige snart vi bliver 3, så skal jeg i hvert fald hen og så tage de der heat level 3 races. De races, man kun kan tage, når man er heat level 3. Jeg tror faktisk også, der findes heat level 4 og 5 races. Hvilket er bare vanvittigt at køre races med en helikopter efter, så er det bare nuts. Men det er det, der er i hvert fald det nemmeste løb, jeg nogensinde har kørt. Vi er foran med 500 meter efter første lap. Altså, det er jo bare insane. Efter første lap. Næsten 500 meter er vi foran efter en lap. Der er 3 styks. Okay, jeg tror... Okay, jeg tror ikke helt, vi er foran med 500 meter længere. Vores bil, den skal også repareres nu. Vi halverede lige vores forspring der. Nu er vi foran med 250. Det er også min egen skyld. Det var ikke særlig smart kørt, det der. Men ingen panner. So far, so good. Men hvis der var, så er det en god bane, fordi der er den her rampe her, som vi kan miste dem på. De er elendige til flyvehop-panserne. Er der en tankstation i det her løb? Det har jeg slet ikke lige lagt mærke til. Der kommer politiet, fordi jeg skal have repareret snart. Jeg har næsten halv HP. Wow. Vi slipper allerede fra dem igen nu, eller hvad? Altså, hvad fanden er det for nogle panner? Vi skal have tunet de biler der. Er der en tankstation, der ligger her på vejen, fordi vi skal have repareret? Det er ikke panserne, der har gjort det. Jeg har selv smadret min bil, fordi jeg kører direkte ind i container og bunker og sådan noget. Det er ikke så godt. Der er ingen tankstation, der ligger langs det her map her, så... Jo. Der er sådan en, skal vi ud og finde, lige snart vi er done. Hold stop, vi kører hurtigt. Og den her gang banker vi ikke ind i den der. Det gjorde lidt for en sidste gang. Det vil vi gerne undvære. Tak. Så ja, lad os håbe, vi kan få banket noget rep af. Vi er i hvert fald på vej til at gennemføre endnu et race og få masser af rep, men ikke heat level 3, ikke helt, ser det ud til. Så vi kan ikke deltage i heat level 3 only races endnu. Jeg tror, vi skal tage et event mere, men mindre vi lige løber ind i nogle flere panser hernede i slutningen af races, så kommer vi i hvert fald ikke i heat level 3. Men man ved aldrig. Der kommer en panser lige hernede i svinget, kan jeg se. Lige hernede. Han er faktisk lige her. Lige her på den anden side af vejen, kan jeg se på minimappet. Han så mig ikke, han havde ryggen til. Han spiser nok nogle donuts eller et eller andet, fair nok. Jamen så kan du også bare lade være. Altså så passer jeg bare mig selv. Kæft et nemt race, mand. Masser af rep banket af lige der. 16.000. ECPC. Hvad, er vi stadigvæk heat level? Nej, vi er sgu heat level 3 nu. Okay, men det er perfekt. Det er helt perfekt. Jeg klager ikke. Fordi så skal vi hen og... Så skal vi have kørt nogle... Only heat level 3 races. Hvis der er sådan nogle. Why? De ligger normalt herinde i byen, synes jeg. Okay, det er heat level 5. Okay, slap af. Slap af, seje. Heat level 3, lige her. Og vi får en elite part reward. Er du syg i hovedet, der er langt derhen? Og så tjekker vi lige, om der ligger en tankstation på vejen, fordi det kunne vi godt bruge. Og det skulle heller ikke undre mig, hvis ikke vi mødte en politibetjent eller 25 på vej derhen. Så får vi vores rep endnu højere op. Anyways, vi er blevet 35 nu. Vi er level 34 rep nu. Vi er blevet 35. Fordi at nu står der 53.000 til, vi bliver 36. Så. Hold da op, der er mange politibiler på hver sin side af mig. Jeg kan vide, om nogen af dem ser mig. Eller hvad? Nej. Det er godt nok nemt, det her. Famous last words, fordi det er ikke nemt til sidst. Der bliver altid fanget. Men ikke i dag, eller hvad? Jeg ved det ikke. Jeg bliver sikkert fanget i dag. Hvorfor er der så lyset herinde i dag? Det er så... Altså solen står på, og så bliver min webcam bare røvmørkt. Jeg hader det virkelig. Jeg hader det. I hate it. Hvad hvis jeg gør sådan her? Hello? Er det ikke bedre? Åh, det er lidt bedre. Ikke meget. Lidt bedre. Damn you, son. Hey, der er en tankstation. Dope. Yeah. Der er en politibil.
Vi er ligeglade med dig, hvis jeg skal være ærlig. Jeg vil bare gerne hen til mit race. Nice and easy, i fred og ro. Jeg har ikke brug for nogen betjente efter mig overhovedet. Jeg vil faktisk gerne være fri. Og så vil vi unlock nogle elite parts, og så vil Johnny bare blive rigtig, rigtig glad. Vi kører alt, hvad vi overhovedet kan. Wop, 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 i vores Nissan Nismo. Jeg er så glad for, at jeg har fået den bil her. Kæft, det var et arbejde at få fat i den. En video, der var... Okay. Hvor meget skade tog jeg af det der? For meget. Den video, hvor jeg unlockede de der, den her bil her, hvor jeg skulle tage de her billboard. Jeg tror, den var halvanden time lang eller sådan noget. Jeg tror, det er en længst gaming video, jeg nogensinde lavede måske. Ret sindssygt. Men I ved, hvordan det er. Okay, lad os lige give den noget gas. Wop. Ej, det er lidt skidt, jeg allerede har mistet så meget. Jeg har ikke engang haft politiet efter mig rigtigt. Jeg har bare selv skadet min bil igen. Det er pinligt. It's embarrassing. Og lyset, det bliver noget bedre nu, da jeg lige fik zoomet ind. Det er nice. Så fattede mit kamera lidt. Det er jeg glad for. Jeg tror, vi er ved at være der nu. Der er ikke langt. Vi har også nærmest kørt tværs af hele kortet. Er du sindssyg, mand? Ja, du er syg i dit ansigt. Wop. Den føles lækker, den bil her. I skulle prøve at køre i den, hvis ikke allerede I har en. Den er, jeg kan recommend 10 ud af 10. Det er fandme en lækker bil. Wop. Ej, nogle kringelkroge her. Nu følger jeg altså ikke lige hele vejen. Okay, og så skal vi til venstre her. Ja. Og hvad skal vi så her? Vi skal bare lige ud over det hele. Okay, jeg skal være på den anden side af den flod der. Got it. Nej, det behøver ikke. Vi kan også komme over herover. Okay. Fair nok. Kæft, der er langt, mand. Hvad er det, vi har rodet os ud i? Der er der i hvert fald bare noget, vi ikke kan komme forbi. Alright. Vi fortsætter derude. Snap. Vi er ved at være der. Vi har sygt meget rap. Vi har sygt meget alting. Sprint race. Nier mere af de så. Tak skal du have. Og jeg vil faktisk gerne lige have set, okay, helt sikkert, det kommer jeg ikke til at se. Jeg vil gerne lige have set, hvor meget man sådan lige kunne gaine, og det ene og det andet, og jeg tror, man kunne se detaljer, hvis man sådan lige havde... Hvor er det lys henne? Giv mig det lys. Sollys. Hvad hvis jeg gør sådan her? Fokusere på mine hænder. Give me light. Okay. Der er simpelthen, når solen står inde bag mig her, så bliver lyset bare irriterende. Irriterende. Øv, bøv, bøv. Der er ting på højkant her. Wop. Vi skal have den elite part, I tell you. Jeg ramte ikke den der checkpoint. Jo, jeg gjorde. På magisk vis gør jeg. Kæft, de kører hurtigt, mand. Hvad fanden er det for et løb, jeg er blevet en del af her? Hvorfor kører de så hurtigt? Ej, slap af. Okay, du var godt nok tæt på at gøre alt det der. Hvorfor kører de så hurtigt? Altså, jeg kan slet ikke følge med. Jeg ligger nummer 4. 5. Au. Nummer 3 nu. Okay, det hjælper på det. Ham der er nummer 1, ikke også? Han er bare over alle bjerge, jeg aner ikke. Hvordan jeg skal nå ham nærmest. Jo, sving. Noget skarp sving. Jo, sving mere. Der var noget vand. Okay, helt sikkert. Zero rewind gameplay. Ja tak, og der var der lige... Amen, tak fordi jeg måtte starte der igen, game. Jeg elsker det her game, hvordan? Så fisker den mig op ad søen, og så får jeg lov til at starte sådan lige foran en skulptur, jeg så bare rammer direkte ind i. Og der... Nu begynder jeg også at trykke på noget kamera og noget. Det er rigtig lækkert. Hvordan fanden kunne jeg ramme den knap? Nu går det fuldstændig galt. Ah, men gud. Vi er halvt færdige med det her løb, og jeg sejler. Ligger på en... Jeg har ikke noget momentum, fordi jeg har ingen selvtillid, fordi jeg har kørt så elendigt, og jeg ligger bare langt ned, og never mind, hvad jeg sagde. Nu har jeg faktisk næsten første plads. De løber bare alle sammen i en stor klynge. Bare klar til at blive overhalet. Okay, helt sikkert. Men ham førstepladsen der, han er hissig. Der skal noget særligt til at overhale ham, tror jeg. Eller hvad, boy? Eller hvad, boy? Hein med på vejen. Mixtape dropper 2020. Sikke en Hein-overhalning. Ej, hvor lækkert. Ham der, ikke også? Jeg kommer til at sende ham en Heining. En regning for Heinet. En Heining, get it? Alright, jeg tror bare, jeg skal lige holde min mund. Og give noget nitrous her. Der kommer en politibil imod mig her, kan jeg se på kortet. Yikes. Væk, man. Og finish, boy! Hvis nu jeg bliver captured, får jeg lov til at beholde min part, så... Nej, okay, jeg har allerede min part nu, så selv hvis jeg bliver fanget nu, så har jeg stadigvæk den der part, eller hvad? Eller hvad? Nu kan jeg se, at jeg har den på mig på kortet, eller hvad? Jeg fatter det ikke. Hvis jeg bliver fanget nu, mister jeg så min del? Det er lidt det, mit spørgsmål går på her. For jeg har ikke lyst til at miste min del, jeg lige har unlocket.
Anyways, lad os, er der flere heat level 3 races, eller er der kun heat level 5 races? Jeg tør ikke køre heat level 5 races. Når jeg er heat level 5, så skal jeg bare i safety, altså, og så bare overleve. Hvad er det her? Heat level 5. Ja. Så jeg tror ikke, der er nogen heat level 3 races, vi kan deltage i. Jeg ved, om der kun er sådan et per nat. Et level 3 og et level 5. Det kunne man måske godt forestille sig. Ja, jeg kan ikke se noget. Skal vi så bare køre et ganske almindeligt rep her for 15.000 rep? Altså, jeg tror ikke på, at jeg kommer til at køre de der heat level, level 5 races. Det tør jeg simpelthen ikke. Jeg er skørt. Jeg tør ikke. Jeg er skørt. I skal også tænke på, at jeg er blevet fanget de sidste 20 gange, jeg har lavet sådan en video her. Jeg vil ikke fanges i dag. Jeg vil ikke have. Jeg vil ikke have. Alright. Give me that rep, boy. Jeg skal faktisk have reppet. Ikke som i reputation, men som i repareret. Den her bil, den er næsten halv HP. Det er selvfølgelig ikke så godt, men det er typisk mig. Det er typisk mig. Okay. Wow. Wow. Hvad? Okay, sådan der. Okay, helt sikkert. Lige lidt forvirret her. Det var ikke lige i drømmestarten. Altså den der part der, den følger mig på kortet, som om at jeg har den der part på mig. Så jeg ved, om jeg skal nu i safe house for at beholde den, ellers så mister jeg den. Jeg stod bare og unlockede den. Men så skal jeg vel i mål. Jeg ved, om jeg så ikke kan have flere dele på mig. At jeg kun kan bære en del, jeg ved det ikke. Jeg kan bare se, den er på minimappet, den der part. Jeg har unlocket. Okay, vi skal faktisk have repareret nu. Hvilket er lidt noget lort, fordi når vi reparerer nu, så har vi kun én rep tilbage. Og så begynder det at blive lidt kritisk for os. Nå. Det kunne egentlig være fedt nok, hvis vi blev heat level 4 på det her race, fordi så kan jeg godt begynde at overveje at så bare spille total safety first, og så gå i mål. Eller i safe house hedder det. Ikke mål. Fordi jeg vil ikke fanges den her gang. Jeg nægter simpelthen at slutte endnu en video med at få en depression. Der kommer politibil her i hvert fald. Whoops. Dope. Heat level 4. Kan vi nå det? Og er det her det sidste løb, eller skal vi være ballsy og tage et aller sidste? I do not know. I do not know, men det kunne godt være det sidste løb. Nu må se. Nu skal jeg også først lige slippe fra politiet, når først de begynder at sætte fingeren i mig. Okay, det er jo nemt nok at komme fra den her gang. Der ligger en tankstation. Den kan vi ikke helt komme ind i. Men der ligger en tæt på. Vi er 50% done med det her løb, og vi mangler kun 4.000 rep for at blive level 36 i rep. Hvilket vi får efter det løb her. Så alt er godt. Alt er jättebra. Jättebra. Det gør ondt. Vi skal have rappet. Vi skal have rappet den hele. Vi skal have reputation, men vi skal også have repareret. Reparation. Repair. Okay. Final lap. We got this. Ja, der var jeg lige blind. Jeg kunne ikke lige... Ja. Okay, vi er godt nok foran, så vi kan godt lave nogle småfejl og være ligeglade. Vi er 500 meter foran andenpladsen. På trods af, at vi har en smadret bil. Og jeg kan faktisk godt nå hen i den tankstation der med lidt god vilje, hvis jeg... Men nu... Ja, okay. Nu skal vi i hvert fald til at tænke på det. Kæft, der er mange politibiler på minimappet. Ja, det er mig en gåde, hvordan jeg ikke har en af dem efter mig. Der er virkelig mange politibiler på minimappet. Altså alvorligt mange. Okay. Stadigvæk heat level 3. Ikke noget alarmerende. Okay. Sådan der. Endnu mere damage. Jeg kan faktisk begynde at høre på bilen nu, at den er skadet. Okay. Og nu har vi 3 politibiler efter os. Jeg sagde jo, at der var virkelig mange på mappet. Okay, der er spikes up ahead, siger de. Og min bil er ved at være totalsmadret. What? Nu skal det fandme gå hurtigt. Der ligger spikes på vejen lige der, kan jeg se på minimappet. Og vi skal den vej for at komme ind på tanken. Åh, det her, det er noget lort, man. Vi er faktisk ved at være rigtig... Vi er critical. Den er her. Ikke? Er det ikke den her? Jo. Woo! We are all good. We are back in action. Born of Nitrous, væk. Væk. Jeg mener det, væk. Væk. Vi har tjent 198.000 rep den her nat, og det er nok for mig. Eller nej, det er det ikke. Vi skal lige på heat level 4, men det kommer vi også. Når vi slipper væk fra dem her, så tror jeg, vi bliver heat level 4. Okay, dem kan jeg bare overhovedet ikke slippe fra. De kører godt nok røv hurtigt.
Amen Gud, Johnny. Skal du ramme alt på din vej? Satans! Vi er næsten helt level 4. De sætter spikes op nu, kan jeg høre. Vi tager en anden vej. Fuldstændig anden vej. Nitrous. Crash the cup. Nu er vi helt 4. 264.000 rapper vi samlet sammen nu. Jeg vil virkelig gerne. Nu vil jeg gerne undslippe. Men nu er spørgsmålet. Kan jeg undslippe? Det er det store spørgsmål. Kan jeg få lov til at slippe væk nu? Jeg er bange for, at jeg ikke kan. Jeg plejer at være så dårlig til det her. Også fordi jeg går i panik. Vi er 5 cups efter os. Ej, nu må det stoppe. Vi har 5 cups efter os. Wrong way? Hvad snakker du om? Jeg er ikke i et race. Okay, der er en ramp her til gengæld, kan jeg se. Der er en ramp her. Den bruger vi. Det gælder om at misbruge ramperne. Hvis man er bange for at blive fanget, misbrug ramperne. For guds skyld. Misbrug og ramperne. Ja, herovre. Yep. Hvor er rampen? Den var her. Hvor er her? Misbrug rampen. Jeg mener, de plejer at følge efter ofte, og så crasher de for sindssygt, fordi de ikke fatter noget. Crash the cup igen. Okay, vi har stadigvæk 4 efter os, det hjælper ikke rigtigt. Satans. Og de har opgraderet biler nu. Hold nu. Okay. 100% sikkert. I boller mig bare fra alle sider. Au. Jeg er lidt bange nu. Jeg er chased by 6 cops. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal komme væk. Sæt, jeg kan simpelthen ikke... Er det min bil, der ikke er hurtig nok? Kender jeg ikke stederne, hvor man slipper fra dem? Hvad er det, jeg gør forkert? Jeg kommer ikke fra dem her. Jeg kan mærke det allerede nu. Min selvtillid, den er pist væk. Min selvtillid, den er pist forsvundet. Jeg kører lige mig selv ind i den der også. Min bil er kritisk. Jeg gør det her hver gang. Jeg ødelægger det på mig selv. Hver gang. Jeg sværger. Jeg har godt nok stadigvæk én rep, ikke? Jeg har stadigvæk én rep, ikke? Hvor er tanken? Er den her? Rhino incoming, den smadrer mig. Sidste rep. Og så er vi helt level 5, og jeg er fucked. Helt level 5, jeg er vaskeægte fucked. Nu kommer helikopteren også, og... Det her, det er fucked. Prøv at se, om jeg kan slippe fra nogle af dem. Chase by 3 cops. Vi fik faktisk lige rystet nogle af dem fra os der. Lad os prøve at se, om vi kan få det her jump her. Jeg prøvede at tage et jump her, så vi kan komme væk fra nogle af dem. Hvor er det henne? Det er der. Så vi skal den her vej på, for at få noget tilløb til det. Der kom så lige en Rhino, som vi kørte i vandet, og vi kørte selv i vandet, og nu har vi problemet. Ej, men vores bil er næsten totalskadet igen. Den der Rhino der, den smadrer os for sindssygt. Det er der, vi skal op og flyve. Jeg klarer ikke den her. De er så mange betjente efter mig allerede. Okay, jeg kører den her vej for at tage hoppet. For at tage hoppet her. Prøv at se, om jeg kan ryste nogen af dem af mig. Hvis jeg kommer op og kører på den her, det ville være vanvittigt. Escaping! Nej! Ej, nej. Seriøst, har du pis på mig? Escapede jeg lige der? Oh my... Crashede jeg... Mistede jeg lige dem alle sammen på det hop der, eller hvad? Og så multiplieren, som er 5. En level, 2 levels, 3 levels, næsten 4. Damn boy. En Ford GT, Lamborghini Aventador, anden udgave, den så fed ud. En coupé. En spider mere. Kæft, den ser også vildt ud, den der. Pagani. Ej, hvor fedt. Mega fedt. Og jeg har fået new inventory item i Elite. Performance. Hvor er det henne? Kan jeg se dem? Hvad fanden var det?
Jeg så ikke engang, hvad var det det her? Jeg har svært ved at se, hvad fanden det var. Nu læste jeg ikke, hvad det var. Hvad fanden var det, jeg fik i Elite? Det er, nej, det er også Ultimate, sygt nok. Hvad fik jeg? Det må være et eller andet, jeg ikke allerede har i Elite, jeg har fået. Eller hvad? Hvad fanden har jeg fået? 2 sekunder. Åh gud, det kan jeg faktisk ikke lige finde ud af, hvad fanden det var, jeg fik. No purchable item, står der. Og det er fordi bag mit webcam, så I kan engang se det. Men jeg har fået nogle Elite Tires, ser det ud til. Så hvis jeg går herhen, der, jeg har så allerede Elite Tire. Så det har jeg allerede på, så jeg ved ikke lige, hvad jeg skulle bruge det til. Okay, jeg kan ikke lige helt finde ud af, hvad det var, jeg fik der i Elite. Et eller andet godt, går jeg ud fra. Anyways, boys and girls, like den her video, hvis I er nyt den. Det håber jeg fandme, I har. Lad os lige få det her kamera på plads igen. These lights, man. Tusind tak, fordi I har set den. Smid en kommentar, følg kanalen. Vi ses. Hey.